Rettigheder og roller i musikbranchen. Hvis du arbejder med musik, for eksempel som sangskriver, udøvende musiker eller producent, har du nogle rettigheder, som giver dig ret til en indtægt, når musikken bruges i forskellige sammenhænge. Det kan være fremførelsesrettigheder, mekaniske rettigheder eller masterrettigheder. Det kan være svært at overskue det hele, men lad os kigge på de forskellige rettighedstyper en ad gangen. Fremførelsesrettigheder er rettigheder til at bruge din musik i det offentlige rum. Hvis en sang, du har skrevet, for eksempel spilles til koncerter, i radio og tv, eller som baggrundsmusik i butikker og restauranter, skal musikbrugerne betale for det. Det gør de gennem Koda, som både laver aftaler med musikbrugerne, sørger for at indhente betaling for brugen og sende pengene videre til sangskriverne og deres forlag. Hvis du er udøvende musiker eller sanger, er det Grammix, som forvalter dine fremførelsesrettigheder, når indspilninger, som du medvirker på, spilles offentligt. Her sørger Grammix for at indhente betaling hos musikbrugerne og sende dem videre til dig. Det gælder dog ikke ved streaming eller download, hvor det typisk er musikselskabet bag indspilningen, der indgår aftaler direkte med streaming- og downloadtjenesterne. Når den musik, du har skrevet, indspilles og udgives, så kommer nogle andre rettigheder i spil, nemlig de mekaniske rettigheder. Mekaniske rettigheder er rettigheder til at fremstille fysiske og digitale eksemplarer af din musik. Hvis et musikselskab eller andre for eksempel ønsker at udgive din musik på CD eller vinyl, skal de have en tilladelse. Den kan de få gennem NCB, som også sørger for at indhente betaling for brugen og, via Koda, sende den videre til sangskriverne og deres forlag. Når du melder dig ind i Koda, tager NCB sig automatisk af dine mekaniske rettigheder. En digital udgivelse kræver ingen tilladelse fra NCB. Her får du som sangskriver betaling for streaming og download i forbindelse med dine udbetalinger fra Koda. Er du udøvende sanger eller musiker, får du betaling for salg via den producent, for eksempel et musikselskab, som har udgivet musikken. Rettighederne over musikindspilninger kaldes masterrettigheder. Typisk er det den, der har betalt for en indspilning, for eksempel et musikselskab, der som producent har masterrettighederne til indspilningen. Når musikindspilninger, man har masterrettigheder til, spilles offentligt, har man ret til at få betaling. Denne rettighed er også en fremførelsesrettighed, og den forvaltes af Grammix, som på vegne af producenten indhenter betaling for fremførelsen hos musikbrugerne. Igen gælder det ikke ved streaming eller download, hvor musikselskabet bag indspilningen typisk indgår aftaler direkte med streaming- og downloadtjenesterne. Også betaling for solgte digitale og fysiske eksemplarer af en udgivelse går typisk direkte til musikselskabet via en distributør, som får betaling fra musikkøberne. Nu ved du de grundlæggende ting om rettigheder og roller i musikbranchen. Vil du gerne vide endnu mere, kan du læse om alle detaljerne i Kodas brancheguide på koda.dk.